ビアー考えてみりゃバースを取ってもう10年だたった1人でリアラクション度を追いかけてうまくいかなかったけどいい加減やりてえことやれって神にケツたたかれてるのかもしれねえな,なそれにもう1人じゃないお前もいるしなやりましょう Action, det er ikke bare det ord man bruger til at starte en filmoptagelse med. Det er også en af vores yndlingsfilmgenre. Men det er dog sjældent, at actionfilm giver sig til at reflektere over deres egen status som actionfilm, om jeg så må sige. Og indrømmet, det er måske heller ikke det de fleste vil have fra en actionfilm. Normalt så vil vi bare have action, når vi ser en actionfilm. Men det her med at, reflektere over sig selv og lave en metafilm, det er måske noget, der er bedre overladt til komedier. Af og til så får vi dog nogle meta action komedier, som for eksempel den afskyelige Last Action Hero eller den nogle gange geniale Deadpool. Men det her med, at en fuldblods seriøs actionfilm kigger sig selv i spejlet, det er ligesom det, der er det unikke udgangspunkt for den her film 1%. Vi starter historien her med at møde Takuma Toshiro. Han er en actionstjerne. Han er ikke den største actionstjerne i verden, men han er i hvert fald den største actionstjerne i sit eget hoved. Og han har meget præcise idéer om, hvordan actionfilm skal se ud. Specielt generer det ham, at kampscener i moderne actionfilm altid ser falske ud. Sådan skal det ikke være i hans film. Så han har simpelthen udviklet sin egen kampstil til specifikt hans film. Øh, til, til, til at bruge i film. En kampstil, der skal bruges i film. Øh, som, som rent faktisk ser godt ud på film, men som også vil kunne være dødbringende i virkeligheden. Det er i hvert fald det, han påstår. Den kampstil skal han til at demonstrere i hans kommende mesterværk. Birth hedder filmen. Det var 10 år siden. Siden den film har Toshiro ikke rigtig fået den karriere, han havde ønsket. Men det er sådan set ikke, fordi han er fuld af varm luft. Han er rent faktisk talentfuld, og han har ret i de ting, han siger. Men det er måske ikke nødvendigvis noget, filmbranchen sådan rigtig gider at høre på. Vi fornemmer, at, at han måske er lidt højrøret, og der er ikke skide mange i branchen, der der at arbejde sammen med ham, når det kom til stykket. Så ja, det, det, det er situationen. Men nu skal det altså være her efter at have, have lavet skodt actionfilm for penge i, i 10 år, så, så får Toshiro nu en, en sidste chance for at lave sit hovedværk. Toshiro har en idé, han har arbejdet på længe. En film, der skal hedde One Percenter. Og den skal handle om, at kun 1% af folk kan mestre den kunstform, de kaster sig ud i, hvad det nu end er. Det kunne fx være kampsport. Så sammen med sin hårdt prøvede elev Akira, så tager Toshiro ud for at se på locations til den her film. Og den location, han skal ud og kigge på, det er en forladt sinkfabrik på en, en forladt lille ø. Og det er simpelthen det perfekte sted at skyde en actionfilm, ikke mindst fordi det er en billedlocation. Men da Toshiro og Akira ankommer til øen, så opdager de, at et andet filmhold også vil bruge denne location. Og mens de to filmhold står der og skændes, så får en af de her folk pludselig blæst hjernen ud. Det er simpelthen en vildfaren kugle, der kommer fra nogle dødbringende gangster, der er på øen for at finde et kæmpe skjult lager af kokain. Og en normal person og en normal øh, filmperson vil øh, nok øh, stikke af og, og, og gemme sig og, og vente på at få hjælp i, i sådan en situation her. Men ikke Toshiro. Det her, det er hans store chance. Han vil gå i kamp mod de her rigtige gangster og bruge sin egen filmteknik, som han jo siger er dødbringende. Og så skal Akira filme det hele. Og det skal blive den perfekte actionfilm. Det skal blive den actionfilm, han vil blive husket for hvis han altså vel mærke overlever. Det er plottet her i One Percenter, der også går under titlen The 1% Warrior. Så det. Lad os lige kigge bag kameraet på rollelisten ganske hurtigt. Forfatteren og instruktøren bag denne her film hedder Yudai Yamaguchi. Og han har lavede en masse horror og horror som jeg ikke rigtig kender. Han instruerede Meatball Machine i 2005, som øh, som jeg i hvert fald er kommet forbi, men ikke har set. Og, og han instruerede en af segmenterne i den, den der antologifilm, der hedder The ABCs of Death. Så det, men derudover, så har han altså som forfatter lavet manuskriptet til Versus fra år 2000 og Alive fra 2002. Nogle af de her japanske actionfilm, der virkelig sådan, øh, brød igennem her i Vesten. I hovedrollen som øh, Toshiro, der har vi Tak Sakaguchi, som, øhm, som man vil også måske vil kunne genkende, fordi han er en af hovedrollerne i Versus. Det er ligesom hans claim to fame. Derudover er han også med i Asumi og øh, Aragami. Han dukker op i 2016 film, der hedder Re Born. Og så har han umiddelbart også en rolle i Prisoners of the Ghostland med Nick Cage. Men øh, ja, ellers har han heller ikke haft en kæmpe karriere. Han, han som, ham som skuespiller, øh, øh, Tak øh, Sakaguchi, han reflekterer lidt sin karakter, Toshiro. Det er sådan lidt med vilje, der, der er lidt sammenfald der. Derudover så lad mig ikke gå ned over hele rollelisten øh, på de her folk, der er med i den her film, fordi jeg... Jeg kender dem ikke, og, og de har ikke lavet noget, jeg rigtig sådan kender. Så sådan er det. Men lad, mig, lad, lad os lige få overblik over, hvem det er, vi møder ellers her på, på rollisten. Vi har altså Akira, som er den her hårdt prøvede elev, som, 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 som Toshiro slipper rundt på. Så møder vi hovedgangsteren, der hedder Shishido, og han har sin datter med der er fuldstændig psycho. Amy hedder hun og er øh, hun har mistet det ene ben og hun er hun er fuldstændig not psycho bitch. Øh, uh, Modisk psycho bitch, som som øh, som nyder at torturere folk. Så det er fint nok. Derudover så har vi altså den her det her andet filmhold vi møder undervejs. Øh, blandt andet så bliver øh, så bliver af den her instruktør, som hedder Tony, som som Toshiro har stødt på før og kender og ved at han er en punk. Så så har instruktøren er, render altså også rundt og hans team Team. Og derudover så har vi altså den her kidnappede gangsterdatter, som hedder Mary, som Shishiro og hans folk forsøger at få til at afsløre, hvor den her kokain er, fordi det burde hun vide. Hendes far er netop død, og de vil have fat i den her kokain, og de har slæbt hende med til den her ø. For, og, og det er så også en af dem, som, som Toshiro skal redde ud over sig selv. Så, så det er ligesom situationen her.

Og det, det er rigtigt nok. Men som en frustreret instruktør påpeger over for ham, så ser folk ikke action for realismens skyld. Og det er en virkelig interessant diskussion at have, specielt i en actionfilm. Fordi ja, vi vil selvfølgelig gerne have realisme i slåskampe på film. Men nej. Uh, filmslåskampe skal ikke ligne rigtige slåskampe ude i virkeligheden, fordi de er ikke pæne og det er ikke cool at se på. <laughs> så det er en hård fin balance nogle gange, uh, og, og det er ikke overraskende, at de fleste film uh, rent faktisk fejler i forsøget på at ramme den, den, den rigtige mængde realisme, når det gælder slåskampe og actionscener. Det, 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 det er en meget fed diskussion at have. Uh, og så har vi jo slet ikke snakket om moderne actionfilm med deres brug af CGI fordi moderne actionfilm kan jo levere de her super fantastiske actionsekvenser, der er, der er vanvittigt imponerende så længe man accepterer, at alle skuespillerne i de her actionscener bliver skiftet ud med sådan nogle CGI-kludedugger, der ikke ligner rigtige mennesker. Hvis man kan acceptere det, så kan man virkelig få nogle fantastiske actionscener i moderne øh, film, men, men det er jo også det, der frustrerer os, at, at det ligner CGI-kludedugger. Øh, så så det, det, det er en fed diskussion at have sådan en film, og, og den her karakter, øh, Takuma, Toshiro, han vil altså lave noget andet. Det er det, det, han vil. Han vil lave noget, der er mere realistisk end det, vi normalt ser på film. Og det vil skuespilleren bag karakteren, uh, tak uh, Sakaguchi og instruktøren uh, Yudai Yamaguchi, Yamaguchi, det ved de også. Og, og det, det er jo meget sjovt, det her med, at vi har ideen om en, en Down on His luck Action Stjerne, der må lave den her øhm, lille actionfilm inden for nogle. Begrænset rammer, den her fabrik på den her ø. Og det, den, den historie er den perfekte ramme for det rigtige team bag One Percenter at arbejde i. Altså, de kan skyde deres... Folkene bag One Percenter her kan skyde deres film på en forladt fabrik, fordi deres karakter Toshiro bliver tvunget til at skyde på en forladt fabrik. Så det, det, det er et virkelig godt element at arbejde med. De, der, der, deres egne begrænsninger bliver deres egen fordel, og det, det, det fungerer skide godt. Og øh, ja, så har vi den her fantastiske karakter i centrum med filmen Toshiro, og han snakker en hel del til at starte med. Han snakker om den her øh, teknik, han har udviklet, der hedder Wave, hvor han nærmest hele kroppen laver sådan bølge øh, i stedet for at man bare slår sig, at hele kroppen der sådan slår, han forklarer det meget om og han snakker om det her med at, at han vil lave 100 pure actionfilm og og, øh, og han har den her filosofi med med the way of real action snakker han om og, og så snakker han også om at dukke sig for kugler. To zero. Og han mener altså ikke, at man skal sådan hacke snyde sig forbi kugler som i The Matrix. Han mener simpelthen, Toshiro mener, at man skal være hurtig nok til at kunne rykke sig til side for en rigtig kugle, der bliver skudt mod en. Og der er en hel masse snak om det her til at starte med i filmen. Men når vi så for alvor går i gang her i One Percenter, så leverer filmen rent faktisk også varen. Første moment, hvor Toshio, han skal demonstrere sine evner, er super effektivt. Han er lynhurtig. Han er brutalt effektiv. Der er ikke noget showmanship eller noget dans over hans bevægelser eller alt muligt andet bullshit. Pludselig, så træder han bare i karakteren og reagerer. Pludselig ligger der bare tre bagguides på jorden, og han står med deres pistoler i hænderne. Det er super fedt og effektivt, og det er en fed måde at sætte den her karakter op. Og jeg kan godt lide, at karakteren rent faktisk ikke er fuld af lort. Altså, han kan rent faktisk det, han siger, han kan. Det er meget fedt. Fra det punkt, hvor Toshiro han træder i karakter, så udvikler den her film sig til en serie af opfindsomme konfrontationer mellem Toshiro og de her hårder af gangster henchmen, der kommer. Og nogle gange så, så, så leger han sådan katten efter musen med dem og, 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 og tager dem ud af spillet sådan en efter en. Og, det, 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 er sjovt at se selvfølgelig. Nogle gange så sniger han sig op bag ved dem, og de går der og den her fabrik for at finde den her gud, og jeg aner ikke, han går lige bag dem. Andre gange så står Toshiro altså over for en, en større gruppe af kampklæde, svært bevæbnede folk, som han naturligvis alligevel går frygtløst i kødet på. Og, og, og find med ham her, han er jo, altså, han, han er jo stadigvæk action-filmstjerne, så han nægter at dræbe undervejs. Så i stedet for at dræbe, så, så gør til noget andet. Han, han, banker de her folk til blods, han smadrer deres arme og knækker deres ben og, og, træder på deres fødder og sådan noget i et væk, så de er sat ud af spillet og ikke kan være med mere, men han dræber dem altså ikke. Og, og, og det, det, det går så hurtigt op, selvfølgelig hurtigt op for de her gangster, der leder efter ham. De bliver med med at piste, og de begynder at kalde ham Jackie Chan, fordi han har noget af det her øh, Jackie Chan over sig, som heller, heller ikke normalt er voldelig på den måde. Og, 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 og det, øh, det, det er super sjovt at se på, at de her gangster de bliver mere og mere frustrerede. Og heldigvis så undgår den her film One Percenter at blive ensformig, fordi den rent faktisk er en lang serie af kampe til, til en vis grad. Der er stor opfindsomhed i de her kampe, vi ser undervejs, og der er også en reel historie og noget dynamik mellem karaktererne, som filmen kan falde tilbage på af og til, øh, som, som, som ligger ind mellem de her så, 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 så det her action halløj, så det har filmen også på plads. Men øh, blandt højdepunkterne i de her kampe, det er, der er sådan noget som en super fed sekvens, hvor Toshiro han bruger en lommelygte, til at slås med, og så blænder han simpelthen sin, sin modstander med dem ved at ved, ved, ved glemme øh, lys i deres øjne mens han slås med dem i sådan en halvmørkt rum og det giver, det, det ser super fedt ud det giver en vildt dramatisk øh, effekt og og jeg, jeg vil lige ved at sige det ændrer det, det, det sgu næsten med at ligne helt dans alligevel, når han banker det her helt, helt, helt team af folk med, øh, bare ved hjælp af den her lommelygte i sådan en halvmørkt rum mens det her lys, det sådan glimter af og til det, jamen, det er simpelthen lækkert at se på og øh, der er også en afgørende kamp til sidst i filmen, hvor en af de her ekstra slemme gangster øh, dukker op og, og skal, skal, skal slås mod Toshiro, og de her to slåsmager, de går altså i kødet på hinanden, så man tror, det er løgn. Og det er super fedt, fordi de proster og grønter og stønner ikke, som man altid gør i filmkampe. Det er jo noget af det, stuntmændene blandt andet bruger til at koordinere deres angreb med, deres fake angreb med. Det, er det her, de, de har de her lyde, de samtidig bruger. men de her to kompaner, som slås mod hinanden, de siger ikke en lyd. Så der er den her super intense, helt stille slåskamp, hvor det eneste, vi hører, det er lyden af deres tøj, der sådan, øh, når deres arme og ben suser gennem luften, så kan vi sådan høre tøjet, der bevæger sig, og det er mega cool, mega effektivt. Det er sådan noget af det, som den her film kan levere. Så ja, 1% leverer bestemt det, den lover. Men lad os lige understrege, at det, den lover, er en low-budget actionfilm skudt i en fabrik. <laughs> det, det er det, den lover. Og det betyder så også, at film har en tendens til at ligne video nogle gange. Jeg erindrer det også, hvad var, var situationen omkring Versus for eksempel. Øh, der er også nogle skud, som er vildt opfindsom, hvor de her dronekameraer tonser ind mellem benene på folk fra den ene kamp til den anden, gennem den her fabrik rundt om hjørnet hen til den anden kamp og sådan noget. Super fedt. Men der har man altså blevet til at skyde de her kampe på uh, low-res video, så, så, pludselig ligner det endnu mere video, end, end, det ellers gør i filmen. Men det er sådan lidt, altså det er til at leve med, det er meget cool. Uh, der er også nogle etableringsskud af den her ø, som skulle være den her isolerede ø, som kun har en fabrik på sig. Der er også, de skud, de ligner, de, de ligner ret billige CGI, så, men altså, der er kun et par af dem, det må man ligesom acceptere. Generelt set så er kvaliteten på den her film ikke et problem, specielt fordi instruktøren, han er virkelig god til at få det maksimale ud af de her konfrontationer, og den her location, han arbejder med, med masser af fede kompositioner i kampene, også bare lækre skud, lækre vinkler, god dynamik i billederne. Så det, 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 fungerer skide godt. Og så, når natten sådan falder på på den her ø, så gør filmen også sig selv en virkelig stor tjeneste, fordi den her sindssyge gangsterdatter, hun tænder ild til den her gamle fabrik, så pludselig eksploderer hele lortet, og der står sådan en kæmpe flamme op af den her skorsten. Og det betyder så, at hele øen fra det punkt af er badet i orange lys så filmen behøver, altså skal ikke retfærdiggøre at der pludselig er lys så den kan skyde i, om, i de her nattescener og vi kan stadig kan se hvad der sker plus det giver en virkelig cool dramatisk effekt til finalen at det hele er badet i det her orange pulserende lys for den her flamme der står udenfor det, det, ja, det er super fedt tænkt og en fed low budget løsning for at slippe sted med at, at filme om natten det, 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 det er vildt cool endnu en af de cool ting som den her film arbejder med når vi nærmer os finalen i One Percenter, så har den et sidste trick op i ærmet. Men en lille advarsel, det trick er lidt problematisk. Og jeg vil ikke sige for meget, fordi jeg vil ikke spoile noget her. Men slutningen i den her film ender med at blive en lille smule mystisk. Lad os sige det på den måde. Det er som om One Percenter ikke helt forsamlet alle de her metatråde til sidst. Og ja, det kan godt være, at den her film kigger sig selv i spejlet, men jeg ved ikke, om den rent faktisk får konkluderet så forfærdeligt meget baseret på det, den ser i spejlet, hvis jeg må sige det på den måde, lidt kryptisk. Øh, og, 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 og jeg synes, det her ret geniale udgangspunkt, som filmen har, det smuldrer en lille smule for den hen mod slutningen. Og jeg kan ikke udelukke, at finalen måske virker lidt bedre ved gensyn, når man får sådan et andet run igennem filmen, så kan det godt være, at det hele falder på plads på en bedre måde. Men her ved, ved første gang gennem synet, gennemsynet, der, der, der synes jeg slutningen var en lille smule skuffende. En, bare en lille smule skuffende. Denne her finale og historiens afrunding gør, at One ikke er et 100% pletskud. Men niveauet er ret højt i filmen, og det er så højt undervejs, at jeg, jeg synes på bundlinjen, så går det nok alt sammen. Men man skal bare lige være forberedt på det. Filmen tager et lille dive til sidst. Ikke desto mindre undervejs, så leverer One Percenter en underholdende lille actionfilm, der måske ikke revolutionerer genren, men alligevel leverer noget, der føles friskt. Og så gør den det oven i købet på stramme 85 minutter. Ej, men altså, det er sådan noget, der giver bonuspoint. One Percenter er ude på engelsk Blu-ray for Third Window med kommentarspor og making of. Der er også en amerikansk Blu-ray udgave, hvor filmen så hedder 1% Percent Warrior. Gå ind på ikassenshow.dk for at se videre fra filmen. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I kassen med David Bjerre.